Påbud om separat Er ja, Hvad for en fisk? Her har vi Bodil Eriksen. Og her har vi hendes hus og hendes postkasse. Bodil har lige fået et brev fra kommunen. Det er et påbud om, at hun skal foretage separat på egen grund. Ja, hvad for en fisk, siger Bodil. Hvad går det nu ud på? Jo, Bodil, du er inde på noget af det rigtige, når du siger fisk. Lad os forklare det nærmere. Over de seneste årtier har vi oplevet klimatiske forandringer, der gør, at det regner mere og kraftigere, end hvad vi ellers har været vant til. Samtidig bliver der mange steder mere by, flere p-pladser, indkørsler og veje. Det betyder færre steder, hvor vandet kan komme ned i jorden. Det må ned i kloakkerne i stedet for. Her bliver det blandet op med det spildevand, der også løber i rørene. Og når det så regner mere og mere, så kan kloakkerne ikke følge med. Det betyder, at folk med lavt liggende kældre og lignende risikerer, at det opblandede spildevand kommer op gennem kloakker og afløb og laver oversvømmelser. Rensanlæggende kan heller ikke følge med til alt det ekstra regnvand, der kommer, som nu er blandet op med spildevand. Så i ekstreme situationer kan det blive nødvendigt at lede urenset spildevand ud i naturen. Og det er skidt for både mennesker, dyr og planter og fisk, som holder til i eller omkring vores vandløb så noget må gøres. Men når forsyningen nu er i gang med at grave, hvorfor så ikke lave en løsning, der er lidt smartere end bare at gøre rørene større? Det er derfor, der bliver separat klorkeret. Det vil sige, at regnvand og spildevand holdes i hver sit rør. På den måde kan regnvandet ledes næsten direkte ud i hav eller åer, uden at der bruges ressourcer på at rense noget, der var rent i forvejen. Og renseanlægget bliver udnyttet optimalt til det ufortyndede spildevand. Nå ja, det giver jo god mening, siger Bodil. Men hvor kommer mit pop ud ind i billedet? Jo, ser du. Som det er nu, så bliver regnvand og spildevand altså blandet hos dig og udledt til fælleskloakken ude i vejen. Vi sørger for at lægge et nyt rør til regnvand, og det gamle fællesrør bliver dedikeret til spildevand. Du skal så sørge for at få skilt regnvand og spildevand på din egen grund. Her har du flere muligheder. Du skal under alle omstændigheder have fat i en autoriseret kloakmester, så er du sikker på, at arbejdet bliver udført korrekt. Han kan lave adskillelsen af dit regn- og spildevand, lægge nye rør og tilkoble dem til forsyningens. Eller han kan hjælpe dig med et såkaldt LAR-projekt. Det står for Lokal Afledning af Regnvand. Det vil sige, at du holder regnvandet i din egen have, hvor det nedsiver via f.eks. regnbede eller faskiner. Husk at søge om tilladelse til etablering af LAR-anlæg hos kommunen. Kloakmesteren afpropper også gamle ledninger, så du ikke risikerer at få rotter. Og apropos, bor du i en ældre bolig, har du yderligere en fordel i at få arbejdet lavet, inden du får udbudne gæster i dine gamle slidte kloakrør. Når arbejdet er færdiggjort, skal det færdigmeldes til os, kommunen. Så vi ved, at alt er på plads og i orden. Det er kloakmesteren, der laver færdigmeldingen, men det er dit ansvar, at den er blevet indsendt til kommunen. Det er også til din egen fordel. Skal du sælge dit hus, er det godt at kunne dokumentere, at arbejdet er gjort, og gjort rigtigt. Jamen godt så, siger Bodil, så må jeg have fat i en kloakmester. Nemlig Bodil. Vi siger på forhånd tak for indsatsen. Har du også fået et påbud om separat kloakering? Tjek din kommunes hjemmeside for nærmere information.